Hej, jeg hedder Mikkel, og jeg er her for at fortælle jer lidt om funktioner og koordinatsystemer sådan helt overordnet set. Jeg har helt sikkert set funktioner før i folkeskolen matematik, men jeg vil prøve at se, om man kan forklare det sådan lidt mere konkret og også måske en smule abstrakt for nogle af jer, hvad funktionsbegrebet egentlig er og hvordan vi er i stand til at visualisere det ved hjælp af koordinatsystemet. Måske er der nogle af jer, der har set den her model før hvor vi betragter funktionen som sådan en lille fabrik, som der får et input herover, som er et x, og så kommer x'et ind i fabrikken og bliver manipuleret en lille smule, og så kommer det ud i den anden ende som en ny værdi, vi kalder for y. Men hvis vi nu prøver at kigge lidt under motorhjelmen på den her fabrik, og prøver at kigge på, hvad er det egentlig, der foregår inde i de her maskiner inde i fabrikken, jamen så kunne en funktion inde i fabrikken for eksempel være sådan en som den her hvor der står 2x plus 5. Og det som det i virkeligheden bare betyder, det er, at de tal, der kommer ind her i fabrikken, de bliver sat ind her på X's plads, og så bliver de manipuleret, altså det her bliver til et regnestykke, man er i stand til at regne ud, og så får vi et Y som output i den anden ende. Og lad os prøve at kigge på et eksempel her. Nu er vi gået helt ind i motorhjelmen på, på fabrikken og prøve at kigge på, hvad er det egentlig for en maskine, vi har med at gøre herinde. Og det kunne for eksempel være den samme, som vi kiggede på før, og så lad os prøve at putte et tretal ind i den funktion. Og sådan som man plejer at lave notifikationen, når man skriver de her funktioner, så putter man trætallet ind her inde i parentesen her, for ligesom at indikere, at nu er det det tal, som vi ønsker, at funktionen skal manipulere med. Og det som der så sker, det er, at trætallet kommer herned på x's plads, og så kommer vi til at få et regnestykke, som der hedder 2 gange 3 plus 5, og det er 11. Og de her to tal, de passer sammen som sådan et, et slags par på den måde, at når 3-tallet kommer ind, så kommer der unikt kun et 11-tal ud. Så det er sådan, at funktionerne sådan overordnet set fungerer. Og det er klart, at den her fabrik, den kan ikke kun håndtere et tal. Den kan håndtere rigtig mange forskellige tal. Man skal ligesom se det er som sådan en slags masseproduktion, hvor at uh, tallene de bare fiser ind, og så kommer der en masse tal ud i den anden ende. Og for øh, at, at gøre det sådan lidt mere korrekt matematisk, så kalder vi de tal, som der kommer ind i funktionen, dem kalder vi for de uafhængige variable, og de tal, som der kommer ud, dem kalder vi for de afhængige variable. Så har man det helt rigtige på plads. Og for at få det sådan lidt mere overskueligt, hvad det er, der sker i de her funktioner her, så kan man måske vælge at prøve at opstille det i en tabel. Og den her tabel, der er her, det er en tabel for den funktion, som vi har set før, lige fra start af. Og det er klart, at det ikke kun positive værdier, at øh, de her funktioner de kan håndtere. De kan også godt håndtere negative værdier. Og det her det er de uafhængige variable, som der kommer ind i funktionen, og det her det er så de afhængige eller funktionsværdierne, som der kommer ud i den anden ende. Men det er klart, at det her med at stille det op i tabeller og, øh, og prøve at, at betragte de her, øh, de her tal øh, som sådan en eller anden talræk og sådan noget, det kan godt blive meget kompliceret, når vi har at gøre med det, som hedder de reelle tal. Fordi der er der jo virkelig en uendelig mange tal imellem to hele tal. Øh, og derfor så kalder man det sådan mere korrekt matematisk for, at funktionen, som måske kunne symboliseres med den her orange pil her, den sender tal fra definitionsmængden, som er alle vores x-værdier, over i værdimængden, som er alle vores y-værdier. Men det her med at stille det op i tabeller, og, og, lige pludselig, når man har helt vildt mange tal, så kan det godt blive sindssygt uoverskueligt. Og det var der faktisk en, en gut, der hedder Nicole Rheim, tilbage i 1300-tallet, der, der fandt ud af, at der var måske et, et mønster i det her med, at der var en sammenhæng mellem nogle tal. Man kunne måske opstille en anden form for grafisk afbildning af de her funktioner her. Øh, og dengang tilbage i, i 1300-tallet, der øh, var de sådan meget konkrete, og de ville meget gerne kigge på sådan den fysiske verden, øh, når, det var, at de, øh, når det var, at de prøvede at beskrive noget med matematik. Og, øh, og det her det er faktisk en af de første sådan rigtig grafiske afbildninger, der minder lidt om det, vi bruger i dag, øh, der er blevet lavet. Og det er blevet lavet af Nicolo Rame. Og han fandt ud af det der med, at når der var en eller anden uafhængig variable, for f.eks. tid, der løb, jamen så kunne der for eksempel være Øh, en eller anden tilsvarende værdi, som han så prøvede at se, om han kunne beskrive, hvis nogle søjler, der, der stak op her, vinkelret på den her grundlinje, som der er. Men det er jo klart, at, at det kan ikke beskrive alting. Så øh, omkring 300 år efter, at Nicolo han fandt ud af det her, så var der en anden gut, der hedder René Descartes, som man måske kender mere sådan fra dansk eller noget i den stil, fordi han var faktisk også filosof. Han fandt ud af, at men entydigt ved at lave det, som han kalder for et retvinklet koordinatsystem, faktisk kunne beskrive alle de her talpar rigtig godt. Og det er faktisk den gut her, som der tilbage i 1600-tallet opfandt det, som vi kalder for det retvinklede koordinatsystem, og som vi bruger den dag i dag stadigvæk det ser sådan her ud, hvor vi har de uafhængige variable, der løber her, som er x, og så har vi de afhængige variable, som der løber op ad en anden akse her, som vi kalder y, og det punkt, som der er her inde i midten, som er 0,0, det kalder den for origo. Koordinatsystemet er opdelt i sådan nogle kvadranter her, øh, hvor at første kvadrant det er, hvad kan man sige, en kvadrant, der indeholder et, et talpar, hvor begge tal er positive, og så er der herover, hvor at x-værdien den er Negativ, men y-værdien er positiv. Hernede der er begge tal negative, og den herover, der er det så øh, positive x-værdier og negative y-værdier. Og det er virkelig bare den her vej man kører rundt i, øh, i, det her, i det her koordinatsystem her. Det som der er sindssygt smart ved koordinatsystemet, det er at vi lige pludselig er i stand til at kunne indsætte nogle punkter, som kunne repræsentere de her talpar. Ligesom vi havde før, at vi fik en eller anden x-værdi ind det kunne fx være 3, ligesom vi havde før, jamen så ud fra 3, der kunne man sætte et punkt, som der tilsvarer den værdi, som funktionen den får, når vi har sat 3 ind, og det var 11. Det vil sige, at det her punkt, det repræsenterer fuldstændig det, som vi startede med at kigge på i starten af videoen. Og det kan man selvfølgelig gøre for alle de tal, som der ligger her. Og der var jo som sagt uendelig mange, når det er, at vi har at gøre med de reelle tal. Og så ender vi med at få sådan en linje her. Og det, som der er så super magisk ved det her med at stille tingene op i sådan et koordinatsystem, det er, at funktionerne lige pludselig får et helt andet liv. Lige pludselig så kan man meget tydeligt se, at der er en eller anden streg i rummet, der er en eller anden linje, som man kan forholde sig til. Og det her med, at funktionerne de får deres eget liv, det gør lige pludselig, at vi kan opfinde noget helt nyt matematik, som kommer senere hen, som hedder differentialregning for eksempel, som helt klart kommer fra nogle af de her tanker her. Så et super, super spændende emne, og det er super vigtigt at have styr på, hvad en funktion den egentlig gør, og hvad koordinatsystemet er, og hvorfor er funktionerne ser ud, som de gør. Mm -hmm.